kommet til den 4. december. Der er stadig kun et lys tændt, men forventningen er stor. Den 4. december, og vi er i gang med vores store julekonkurrence, hvor vi skal gætte et vers fra en julesalme. Jeg er sikker på, at det bliver meget nemt, når jeg nu fortæller, at dagens ord er enhver. Enhver er et rigtig indholdsrigt ord. Julen er for enhver. Julen er ikke for de få. Julen er ikke for nogle. Julen er ikke for mange. Men julen er for enhver. Gå ud og fortæl dette glade budskab til hele folket, at i dag er der født jer en frelser. Sang englene julenat, og derfor har den gode salmedigter af dagens vers skrevet, at budskabet er ikke for de få, ikke for nogle, ikke for mange, men for enhver. Det vi kalder en inklusiv religion omfatter alle og enhver. Glædelig 4. december hedder det selvfølgelig.